tæt på, han overfaldt mig i sidste gang. Jeg ved ikke, hvor godt jeg har fået. Skift det. Sæt den på sniper. Nå, det kan den ikke. Hahaha. Sniper. Jeg kan se ind i dig. Det er dejligt. Det er tænden på her. Og så lukker du øjnene og dør.